Velkommen til The Stupid Guy. Jeg hedder Jonathan, og nu vil Sylvester skyde ind i Lasses fucking ass! Er du klar? Come on! Og det var forbi. Sylvester henter bolden, og det skal tyres ind i Lasses fucking røv. Og det bliver bare... Han ramte ikke igen. Er du klar til at få en smæld? Er du klar til at blive smaldet, Lasse? Ja. Okay. Jeg vil lige røre. Ja. Lad os klar med det. Welcome to the Stupid Guys. Og nu skal Jonathan sparke bolden ind i Jas! Okay, begynd Jonathan. Og Jonathan ramte sig selv. Ja. Godnat, Lalle. Jeg har ikke prøvet. Og Sylle er blevet ramt. Welcome to the Stupid Guys. Nu er det bolden, der skal skydes ind i huset, hvor Jonathans røv er lige nu. Nu er det Lasse, der skyder. Han ramte ikke. Vi tager den en gang til. Jonathan glæder sig ind i huset der. Kommer. Ja. Nu skal du ind og med røven ud af, Jonathan. Ej, ikke så tæt på. Undskyld, den trillede. Kom så, pingvin numse. Er du klar? Woo! Stupid Guys.